Som forældre stiller man sig mange spørgsmål, når skoletiden nærmer sig. Hvilken skole passer til vores børn og vores værdier? Hvad er vigtigt for, at børnene får en god og tryg skolegang? Og hvis læring er for livet, hvordan skal pædagogikken så se ud? I Steiner-skolerne har vi et bud på det, men hvad er en Steiner-skole? Rudolf Steiner var en tysk filosof, der interesserede sig for børns udvikling og for, hvordan de lærer. Og han stillede sig de samme spørgsmål, som forældre stiller i dag. Han så sig om i samfundet og syntes ikke, at skolerne tog hensyn til den fremtid, børnene skulle leve i. Han grundlagde en skole, som tager udgangspunkt i, at børn er naturligt nysgerrige og gerne vil lære, især når de får mulighed for at bruge både deres hoved, følelser og krop. Det særlige ved Steiner-skolerne er, at eleverne har både boglige fag, kunst og håndværk. Fagene er ligeværdige og understøtter hinanden gennem hele skoleforløbet. Derudover er skolerne eksamensfri og lægger i stedet vægt på individuel vejledning og høj faglig kvalitet. Hvordan foregår undervisningen? Lad os tage et eksempel. Her er Maja. Hun er startet i 1. klasse på en Steiner-skole. I de små klasser lærer Maja gennem bevægelser ved at bruge sine sanser. Når hun spiller fløjte, lytter hun til sin lærer til sine klassekammerater. Hun lærer at regne med ting, hun kender. Måske noget, hun har med hjem fra en skovtur. Når hun strikker, øver hun også tallene. Allerede fra 1. klasse lærer Maja både engelsk og tysk gennem leg og fortællinger. Hun har den samme lærer til næsten alle fag de første mange skoleår. Han kender Maja godt og har et tæt samarbejde med hendes forældre, og det gør det trygt at gå i skole. Nu er Maja 12 år, og for alvor begyndt at forholde sig til verden. Hun nyder hovedfag, hvor hun hver morgen i 3 uger får lov til at fordybe sig i det samme emne. I matematik er hun blevet så dygtig, at hun laver tredimensionelle modeller i papir og oplever formlerne blive til. Hun bruger også sin erfaring fra sløjdtimerne, hvor hun i praksis har arbejdet med sin rumlige forståelse. Maja elsker fortællinger, og i hovedfagsundervisningen hører hun om de store opdagelsesrejser. Hun lærer at formulere sig, når hun skriver og illustrerer sit hæfte. Hovedfagshæftet giver hendes lærer et godt indblik i, hvor hun skal udfordres og hvor hun skal støttes. Efter 9. klasse har Maja valgt at fortsætte i Steiner-skolens gymnasiale forløb, så hun stadig har både boglige fag, kunst og håndværk. Hun kan allerede nu selvstændigt formidle komplicerede stoffer og anvende sin viden i praksis. Et af de projekter, som Maja udfører sammen med sin klasse, er at måle et landområde op med et professionelt udstyr og optegne et nøjagtigt kort. Maja får modet til at stå frem, f.eks. i drama, og får mulighed for at bruge sine sprog og udvide sin kulturforståelse på studierejser. I de videnskabelige fag afprøver hun sine teorier, omsætter dem til modeller og præsenterer sine resultater for klassen. En særlig kvalitet i Steiner-skolen er således, at de kreative og boglige fag er ligeværdige. Samtidig bliver der taget hensyn til barnets forskellige læringsfaser. Det gør, at de enkelte fagligheder bliver spundet sammen til en helhed og giver eleverne en unik forståelsesramme. Hvad tager eleverne med sig efter deres uddannelse i Steiner-skolen? Udover et højt fagligt niveau opnår eleverne stærke personlige kompetencer. De har oplevet et trygt skoleforløb og er gode til at samarbejde. De har udviklet deres kreativitet og har blik for innovation. De har bevaret deres nysgerrighed og går til opgaver med engagement og ansvar. De har arbejdet procesorienteret og lært at formidle, hvilket giver selvstændighed. Sidst men ikke mindst har de en bred faglighed. Steiner-skolernes elever er dermed godt rustet til de krav og udfordringer, de møder i en verden, som ikke står stille. I kan få mere at vide om vores skoler på steinerskolerne.dk.